Klar? Take it. Nå. Det her, det er campingsæt, og jeg vil lige vise sådan kort, hvordan det egentlig er tænkt. Det starter med den her i bagenden, lige oven af trunk, hvor man nok kan åbne køleskab, og så ligger det et mellemstykke til det lille bagagerum, det også er. Og så er det et stykke, som skal sørge for, at den kommer langt nok op over sædet, men det er også et stykke, man kan tage i uge. Og det vil sige, så kan man rejse sædet op, selvom noget af gulv faktisk er monteret. Så nu vil jeg vise, hvordan man gør. Man starter jo bagerst i bil, og så lægger man lige begge bagsæder af. Så nogen har sådan en gummimot liggende til at passe på. Lægger vi lige væk. Så skal begge bundplader lige tages ud. Og så starter man med den bagerste ramme her. Sådan kanter den ind. Lidt forsigtigt. Det er lige præcis plads til den. Og den skal bare stå godt op i måge. Og det betyder også, at man kan åbne og lukke køleskab, selvom den er sat i. Så har vi den anden ramme, som ligger her. Og der er det sådan, den er jo længere i den ene side som i den anden. Og den lange, den skal fremad, for det er den, der kommer til at stå. Og sådan set, og skal bare trækkes helt tilbage. Så passer den lige herover også. Så jeg vil sige, at rammen kommer til at ligge helt fast. Så skal den her lange javertus skubbes ind her. Den skal ind og ligge her som støtte, og det er den, der også skal tages væk, hvis jeg ser igen skal rejses op. Fordi ellers så vil jeg se et kuvert. Så når den kommer ind og ligger, så kan man tage de her 2 plader, som har en udskæring. Det passer til hjulkasse i bil. Og bagside her, der er sådan nogle spænde, som man lige kan spænde sammen, så de rykker fra hinanden. Men det er altså nemmest at gøre, når man lige har løjet ind i bil. Lige sådan her. Det er 100% vigtigt, fordi de kommer ind til at blive holdt godt fast der i forvejen, når man ligger oven. Men det er bare sådan en lille finesse, så man er sikker på, at madrasset bliver nappet i stykker. Sådan så den skal bare holde dem sammen. Og så bliver den bare skubbet ned, så kan man lige se, om man har samme afstand til begge sider. Det er lige med fingre, det er ikke så vigtigt. Så er det et lille mellemstykke her, som er så en slags kile. Det kan bruges til at sørge for, at den lidt sådan bevæger sig. Der kan man lige skubbe den ind. Så er det et stabilt gulv. Og så er det egentlig bare at lægge bundplader tilbage. Og der har den sådan en lille læb af bundplader her. Den skal sådan set bare indover, fordi så har du et helt jævnt gulv. Og når man så passer det fuldstændig skubbet godt op til, at man både kan lukke af bagagerum og have sin madras derinde. Det er en rigtig god idé med den her madras eller gummimot, som jeg har liggende bag. Når jeg ruller af madras ud, så ligger jeg simpelthen dernede også. Så beskytter den helt sikkert det, hvor det var mulighed for, at det kunne give nogle klemninger. Så er det en lille anden finesse, hvis vi lige skubber den væk. Når man rejser sig op, piller plader op, så bliver den her skubbet lidt tilbage, cirka så langt. Og så er det plads til at bundplader med i. Så er det de her 4 stokke, der er lavet med ridsrets. De kort, de er ikke i samme længde. De kort skal ligge herude foran, og de lange kommer til at ligge herude bagside. Og så passer det med,
at den her plade, den kan vi skubbe ind under, og så kan det stadigvæk ligge plant, og man kan lukke det. Så det er den, og de her, de passer lige her, når man ikke skal bruge den. Så plads igen. Så kommer vi til madras. Vi skal lige have den her bagside forlænget, fordi når man skal sove i bil og få plads til hele madras, så er det vigtigt, at man faktisk kan se sådan i mit vedkommende, fordi jeg er 1,92 m, så kan jeg se helt frem. Og bagefter rejser jeg lige ryglænet. Der er det altså vigtigt lige at passe over, man ikke kører imod af solskærmen, fordi det er lidt rigtig plads til. Så får man den ødeløg. Men ellers er det. Så lægger man den her sådan et rygstykke for længe. Og det var lige rigeligt, kan jeg se. Den skal lige lidt tilbage igen. Ups. Og nu er det her lå i uger. Og så kan man køre jeg ser til tilbage til position her, så sådan. Og der er det sådan en seletøj, man lige kan hænge op af nakkestøtter her. Og så har man sådan set lukket for hul til, når madras kommer over her, så vælter den lidt baghav. Og det er jo lige med at få dem justeret, så de passer til den højde, man nu har over bil. Så lige løfter dem lidt. Sådan. Så er man klar til at køre madras over. Det er gardinen til vindue. Her er pump til at give ekstra luft i madras. Og så kommer madras her. Ups. Så kan man lige lægge ind der. Og så lige de her seler kan man lægge til side her. Så er den smal i den ene ende, bred i den anden. Og det er sådan, den er foldet sammen. Så hernede i bunden, der er det 2 klapper. Den kan man egentlig lukke luft ud med. Man kan ikke lukke luft ind. Og hvis du tager den næste, så starter den med at suge luft ind. Og så starter den her proces med, at den skal fylde sig selv op. Og det tager jo selvfølgelig noget tid, når den har været pakket sammen. Og der kan man hjælpe efter med den her pumpe, som jo så fint passer i cigarstik, som sidder i model Y lige heroppe ved baglygte. Og der passer den her, det er sugesige, og her har vi af pustesige. Og der kan man simpelthen lige stikke den i, og så hjælpe godt og vej.
Og der bestemmer man jo selv, hvor meget tryk det skal være i, og det er lige at pille nu, og så luk, og så har man simpelthen, ja, jeg vil næsten sige, det er ligesom at ligge over madras derhjemme. Det er i hvert fald lidt som at ligge over de billige luftmadrasser. Og der er det en god idé lige at have et striklaken med 140 gange 2 meter. Det passer så fint, så det kan komme ind under, så man ikke har moløg ligesom her, hvor det lige spiller en lille kop kaffe, men det er simpelthen ikke til at få af, men sådan er det. Ja, og så er det sådan set hele vej baglands, når man skal have der igen. Og der er det simpelthen at skifte position her, og så sætte pumpe og bare lige sætte den i, og så lade den suge. Og så er det vigtigt, at man hjælper madras og vej. Når den nu begynder at suge luft ud, så kan man se, at vakuum kommer. Så hjælper man lige at vej med at trykke luft ud af den. Og der kan man lige så stille høre, at der pumper for mere og mere og lav. Så og når den er færdig her, så er det lige sådan et hurtigt skift igen, sætter prop i, og så er det en god idé at vende om, eller vende om, så jeg som også får fat i hul heroppe, fordi at det er godt at starte med den tynde side og rulle ind, fordi så har man hele bredde, så der sætter man bare i heroppe og slejfer. Og der kan man lige lægge sit seletøj klar. Fordi så er det bare at rulle. Og sætte lidt vægt over. Ja. Og så er det bare at binde et seletøj, mens den bliver holdt i pres. Så er den altså nemmest at få i pose også. Så er det tilbage i posen med den. Og så er man sådan set klar til at fortsætte sin tur. Så cirka, altså når man lige har trænet lidt, så tager det 10 minutter at række sin afnatning til. Ja, så vil jeg lige vise det lille sidste trick med hvad hedder det med gulv, at man lige fjerner den pind, netop for at kan bruge den, hvis man skal bruge bil, mens man faktisk har den i camper mode. Så er det tilbage med gummifatter her. Den her skal lige ups. De blev bare lået sådan godt, og så har den sådan en naturlig folde sekvens med et elastik, der lige holder styren. Og ellers er der lige at få de her 2 af igen. Pips. Pips. Med dem.
Og så er det den her stav, som man lige lægger væk. Og når man så rejser og ser op, så kan man se her, så skubber den altså. Og det er så det der, hvor de her stav, de kommer i spil. Og kan lægges op, lige blive holdt lidt på plads af de der rigsrets fouillon. Og så er der nemlig plads til også at have sine passagerer med. Så kan den lige skubbes ind der igen, og så kan bilen jo så bruges som til normal transport igen. Ja, det var i one take, men jeg håber det gav sådan en informativ instruks. Ja, du må gerne stoppe.